Blandt andet. Og når vi har en p-værdi, så har vi også en eller anden form for statistisk lortord. Statistisk test. Og en af de hyppigste, som I støder på, og den vil I næsten med 100% garanti støde på et eller andet tidspunkt i jeres litteratursøgning og læsning, det er en parret t-test. Den har en gang, der hedder en uparret t-test. Den kommer til næste gang. Så parret t-test kigger vi på, og så kigger vi på konfidensintervaller. Den runder vi også lige kort sidst. Okay, et lille spørgsmål her. Vi har to middelværdier. Er der forskel på de to populationer der? Det kan vi ikke besvare. Altså, og sandsynligt ja. Altså, hey, 178 i middelværdi, 188 i middelværdi, 120, 130, altså forskellen er 10 i begge tilfælde. Men er der virkelig en forskel på de to tal der? Jamen, det kan vi ikke rigtig sige noget om, før vi kender lidt om spredningen på de her ting. Hvis de her to grupper, de er målt, det er fint, det er middelværdi, men de er bare målt ufattelig upræcist. Jamen, så kan vi ikke nødvendigvis sige, at der er en systematisk forskel. Det kunne sådan set lige så godt have været noget andet, vi kiggede på, fordi de er så pisse upræcise. Hvorimod hernede af, der kunne vi godt have en pæn stor sandsynlighed for, at der er forskel på de to ting. Så vi er nødt til, når vi sammenligner de ting, at tage hensyn til, hvad er spredningen på vores data. Hvor sikre er vi på, at det her det er to distinkte populationer, eller begynder de at overlappe hinanden? Så meget kraftigt vil det afhænge af standarddeviationen. Så, det vil jeg gerne med, det var en parret-t-test. Og parret-t-test, det har noget at gøre med at kigge på en populations middelværdier og sige, er de her forskellige? Det er kontinuerlige data, vi kigger på. Ved det her parret design, så betyder det egentlig bare, at man kigger på nogle enheder, der matcher. Det kunne være, at det var jeg, der siger, at jeg går ind og måler et eller andet for jer i dag. Så venter vi en måned, så måler jeg på jer igen. Og så har jeg en i jeres værdi 1 og jeres værdi 2. Og dem kan jeg så begynde at sammenligne for hver person. Det vil sige, har du en højere værdi dengang end nu? Har du? Og så kigger vi hver af jer for sig. Det kan også være, at det er tvillinger. En af de yndede forsøgsobjekter, det er en af de tvillinger. Fordi de er altid fantastiske, fordi de er genetisk identiske. Så skal vi ind og snakke om miljøpåvirkning og havpåvirkning, og efter det her, så er det fantastisk at undersøge genetisk identiske tvillinger, især hvis vi har den uheldige case, hvor de er blevet adskilt fra fødslen. Fordi så har vi virkelig to egentlig fuldstændig genetisk identiske individer, der er opvokset under forskellige forhold. Og så kan vi begynde at lave det her. De er matchet. Og det kan også være, at man har et case control design, hvor man har matchet dem forhånd. Så vi har sagt, at der er en 69-årig kvinde med, der er en 69-årig kvinde med en anden gruppe, det har vi sørget for. Så kan også være noget matching der. Hvis vi har et uafhængigt design, og det kunne så være et randomiseret kontrolleret klinisk forsøg, hvor vi for eksempel to rygere, måske ikke det, et kohortstudie eller case control studie her nedad, hvor vi ikke har matchet tingene. Så randomized control trial, jamen hey, der tager vi tilfældigvis den halvdel af klassen der, og den halvdel af klassen der. Det er svært at parre jer på nogen som helst måde inden for det her. I hænger ikke sammen, to. Det samme med rygere og ikke rygere, jamen så rygergruppen, det er noget for sig. Den anden gruppe er noget for sig. Der er ikke nødvendigvis en samme antal i hver gruppe, medmindre I bestemmer, at der skal være det. Så der kan vi ikke sådan bare sige, hey, vi kigger på den samme enhed. Så det er et uparret design, og det kommer til næste gang. Hvorfor er vi glade for at bruge parret design? Hvorfor er det fantastisk at gøre det? Det er simpelthen fordi, variationen inden for individet, den er mindre end mellem individet. Altså går jeg ind og måler dit blodtryk nu, og dit blodtryk om en uge, så er det sandsynligt for rimelig ens. Hvorimod måler jeg dit blodtryk, og dit blodtryk, så behøver de ikke at matche helt så godt. Så tingene vil være mindre inden for individet, end vi er mellem individerne. Så tager vi den der med at sige, hey, vi måler nu, og så venter vi en uge og måler senere, så har vi bare et bedre og stærkere design, end hvis vi begynder at måle den ene halvdel og den anden halvdel for sig. For der vil være større forskel imellem jer på det design. Så man kan også med andre ord sige, hver obsession, det er lidt sin egen kontrol. Så lad os prøve at tage et fiktivt forsøg og sige, at vi har 10 ikke-gravide, præ-menopausale kvinder, 16-49 år, de skal til at bruge p-piller. Vi vil gerne finde ud af, om p-piller de påvirker blodtrykket. Så vi kunne tage de her 10 kvinder og måle deres blodtryk, før de overhovedet begynder at bruge p-piller, og 3 måneder efter, at de begynder at bruge p-piller. Og det kunne være sådan det her for eksempel. Så vi har de 10 personer,
et systolisk blodtryk før, et systolisk blodtryk efter, og hvad var differencen efter minus 40? Så middelvinen før, den var 115, middelvinen efter, den var 120. Forskellen 4,8. Men det kan ikke se. Det var fint. Nu har vi et deskriptivt beskrivelse af det her. Det så faktisk ud som om, at blodtrykket var større, efter at de brugte de her p-piller. Men er det bare et tilfælde? Er det her bare tilfældigt? For kunne det lige så godt have været 0? Hvor sikre er vi på, at der er også en systematik i det her? Hvor sikre er vi på, at vi nu kan gå ud og sige, at kvinder, der ryger p-piller, får at stige med blodtryk? Det skal vi se, at finde ud af nu her. Så vi kan tage standarddivisionen eller spredningen. Det er jo igen kvadratroden for de kvadrerede differencer. De vil jo endelig se en frihedsgrader. Den er 4,6 mm kviksølv. Så vi har et idé om, hvor spredte data er her. Vi havde også lidt forskel, men jeg kan se, at de er sådan rimelig samme størrelse. Så i realiteten, så tog vi de her 10 kvinders dobbelte målinger, og reducerede dem lidt ned til et tal. Hvor vi kiggede på før p-piller og efter p-piller. Og det er den måde, man prøver at sammenligne to samples på, når man har et par design. Vi vil gerne konkludere et eller andet. Altså vi vil gerne vide, kan vi sige, at i en population af kvinder, der skal på p-piller, så vil den forventede ændring ændre sig. Det vil være den logiske måde at spørge på. Vil I have et højere blodtryk? Kunne det også være helt, og vi kan også sige, hvilken vej det vil gå, alt det der. Så vi kunne vel stille spørgsmålet, vil kvinder på p-piller have et højere blodtryk end kvinder, der er? Hvis vi lige tager et skridt tilbage til kronologien og til Karl Popper og til sorte svaner og alt det der, så er det bare ikke den måde, vi gør, når vi gør videnskab som sådan, der prøver vi at lave falsifikation. Vi prøver at bevise, at tingene ikke hænger sådan sammen. Så vi tager det andet standpunkt. Vi prøver ikke at vise, at der er et højere blodtryk. Vi prøver at vise blodtrykket, når I rører p-piller versus 0, det er 0. Der er ingen forskel. Der sker intet med blodtrykket. Det er vores udgangspunkt. Så der er ingenting at snakke om. Jeres nye vidundermedicin virker ikke. Det er det, I skal mindset, man går ind til det på. Så man starter med at sige, der er intet om sagen. Vores medicin virker ikke, vores p-piller gør ingenting. Der er intet, der sker her. Og hvis vi så er vidne om det her, så kan vi bruge konfidensinterval, det gjorde vi også sidst. Så hvad vil sandsynlige værdier være for middelværdien af forskellen ud fra den her parrede gruppe, som ikke er så perfekt igen, der er kun 10 individer? Okay, det kan vi faktisk beregne. Vi beregnede standarddivisionen lige før. Vi har kun 10 kvinder. Ergo, vi skal bruge vores T-fordeling. Hvis vi har 95% konfidensinterval, så er det T95 med 9 frihedsgrader igen. Det her er bare volapyk, fordi Matlock gør det for jer. Så glem alt det som sådan, men det er derfor, der ikke står de der 1,96 her. Okay, det bliver så 2,26, hvis vi slår op i en tabel. Vores middeldifference, 4,8. Den der, det var bare en koefficient, igen tykkere og fladere kusine, så i det her tilfælde, så bliver det mere end 2, fordi vi har en større haler. Det 4,6, det var spredningen, der var 10 med, så spredningen bliver en kvadrat over 10, det giver standard error of the mean, som igen gik sidst. Så med andre ord, vores konfidensinterval kommer til at gå fra 1,5 til 8,1 mm pixel. Er det her så statistisk signifikant? Og hvad er det, vi har ledet efter her? Hvilken værdi ville jeg kigge efter, hvis jeg skulle vide det ud fra det her? Ja? Om der krydser 0. Det er en difference. Det er ikke en fraktion, så det er ikke 1, jeg kigger efter. Det er 0, jeg kigger efter. Den her indeholder ikke 0. Så med 95% sandsynlighed, så er den sande forskel på de to populationer et eller andet sted fra 1,5 til 8,1, men i hvert fald ikke 0. Så hvis den hypotesen var sagt, at der er ingen forskel, så er 95% sandsynlighed, så er det forkert. Så det der, det er jo sådan bare en grafisk afbildning, altså, det er det der, vi tror, eller vi har en eller anden vis sandsynlighed for, 95%, at den sande middelværdi, den sande forskel på to grupper, ligger inden for det her interval. Og så er der sandsynligvis en ændring i blodtryk ved brug af p-piller ud fra de her data. Så det kaldes også en statistisk signifikant ændring ved et signifikansniveau på 5%. Det har jeg også læst om i dag, at der er lidt polemik om, om det er godt nok, om 5% det er et rigtigt niveau at sætte, om vi virkelig skulle være mere kritiske.
Okay. Husk bare lige på, at der var rigtig få deltagere med her. Vi har kun 10 kvinder med. Det er lidt let at begynde at udtale sig om, hvorvidt p-piller de påvirker kvinders blodtryk. Og det blev ikke ændret meget, det var 4-5 mm kiksølv, og det kunne måske være andre faktorer end det, vi har. For det første er jo her faktisk ikke engang nogen kontrolgruppe. Altså vi har faktisk kun kvinder, der fik p-piller. Kunne det være, at vejret var anderledes 3 måneder efter, det var blevet pissekoldt? Det havde skudt blodtryk i vejret. Det kunne godt være. Vi har ikke nogen kontrolgruppe, vi ved ikke, hvad der ellers ville være påvirket herude af. Det kunne også være, at stressniveauet var blevet højere, og det var hey, tilfældigvis 3 måneder før eksamen, og nu ramte eksamensperioden, og så var det der, vi målte anden gang. Det er også blevet noget højt. Eller andre faktorer. Så det ville have været fedt, hvis vi havde haft en kontrolgruppe at samle. Den her regression mod gennemsnittet, vi også snakkede om tidligere, så hvad skete der, hvis vi slet ikke gjorde noget? Hvis vi bare lod 10 kvinder køre uden p-piller hele vejen igennem. Det vil så også være det, man kalder pilotstudier. Dem vil jeg også godt kunne finde ud af 10, 20, 30 deltagere, man har målt et eller andet på og udtale sig om et eller andet. I skal bare passe på med at tage de studier ind som belæg for, hvad den er, I vil finde ud af i jeres konkrete kontekst inden for interven, fordi der er meget lille evidens for det i det, fordi der er simpelthen for få med. Så der er helst en lidt større studie, noget med lidt større videnskabelig tyngde i.